Det er søndag. Søndag igen. Jeg laver sådan en video. Tak for det nu. Med overgang rigtig snakke i dag. Så jeg bare spise færdigt, så vil jeg hoppe i seng. Når jeg vågner i morgen, så er der lyst til penge på min bankkonto. Og næste uge sker der noget. Min YouTube-penge kommer i morgen. Mandag er så førtidspension onsdag. Så jeg går videre til næste uge.